jakkerne skal ud. Der er, hvad hedder det? Nu må de fryse. Jeg ramte han faktisk ikke ret godt, det mærke. Hvorfor mere? Det røde. Hvor skal du ramme det? Hvad skal han ramme det for? Det er ikke for. Han skal da over ramme til den gule. Han skal da bare blive ved med at sejle det, indtil han kan holde det gule op. Finde ud af det. Nu kommer det her ind og vender. Ja, vi er herinde for. Ja. Til ære for fotograferne. Tror du ikke? Hvorfor? Til ære for fotograferne. Ja, ja. Så kan han køre rundt. Nej, ikke helt. Det nærmer sig. Falder lidt. Han gør også klar. Han kan sgu ikke holde op endnu der. Han kan ikke holde op. Så, nu det er det. De er klar. Jo. Vi kører nu. Har I mænder nu? Har vi tiden? Hvem noterer? Kørlen? Ja, det er det. Jeg tror, det bliver et tjek på det. Selvfølgelig. Jeg er bare nysgerrig. Er I klar til at notere? Ja, ja. Overhovedet ikke. Vi har ikke styr på den. Så slår han 2 slag med. Jeg fik ikke ret. Det gjorde jeg heller ikke. Ikke ret stor. Nej, han klarer det. Han kan godt holde. Kan han nå at holde? Det skal have nok pin. Prøv at se, hvor hurtigt den går. Næsten ikke noget kølvand eller noget. Det kan de ikke. Han skal op nu igen. Han har også så meget fart på, at han kan Bare lade gå den lodret glide over. Ja. For satan. Det var ikke lige kommer over og vender. Det gør det nemlig.